Peace up, A-Town down. Når I siger op til mig, please, så får du en gave. Velkommen til Epic Mealtime med runde nødder. Nødshow. Jeg har vist en prop i rumpetten. Det var godt nok en stor prop. Jeg kalder det en gun. I like it. Bare bring dig til mit praksis her i Shanghai. Joe, nu skal du høre. Jeg leder efter kaptajn Morgan. Ja, hey. Hvad har du set ham? Hov, ja, du har selv været et barn engang, dit fede fjols, mand, hva'? Det havde jeg selvfølgelig ikke tænkt over, dengang jeg fandt på det. Flot dig sving! Det minder om den jakke, jeg fik. Ej.